Lige min far. Hej far. Hvor er du henne? Okay. Nå for søren. Så må du hilse og sige tillykke i går. Grunden til at du kunne ringe det, fordi at der at jeg har spildt juice ud over min computer. Ja. Så nu kan den ikke tændes. Det er spildt sådan ned over tastaturet. Og så gik den bare ud med det samme. Og så i går, så kunne jeg godt sådan, så kunne jeg godt trykke på den der tænd og sluk knap, og så kom der sådan et andet op med, at man skulle trykke F1 eller F.